Det her er vores interview med spørgsmål fra rummet. Tror du, der er liv på andre planeter? Nej, ikke rigtigt. Det er ikke rigtigt. Nej. Er du bekymret for nogle sådan, trusler i rummet, som asteroider, eller? Nej. Det er du ikke. Nej. Tror du, man i fremtiden kan bo på Mars? Ja, det kan det en form for, men det er mange år ude i fremtiden. Der kan måske blive sådan lidt aktivitet, men ikke i større stil. Tak for din tid. Det var orden. Hej. Ja. Hej. Hej. Fremad. Hej. Tror du, der er liv på andre planeter? Ja. Er du bekymret for, at der er noget i rummet, der kan skabe problemer på jorden, som asteroider eller sådan noget? Ja. Tror du, man i fremtiden kan bo på Mars? Ja. Tusind tak for din tid. Tror du, at der er liv på andre planeter? Jeg tror, der godt kan være liv på andre planeter, men jeg er ikke sikker, det Okay. Er du bekymret for, at noget i rummet kan skade jorden, eller der er problemer med jorden? Nej, det tror jeg, det er ikke. Nej. Tror du, at man i fremtiden kan bo på Mars? Der skal gå noget tid i hvert fald, for man skal udvikle det, men Okay. Tror du, der er liv på andre planeter? Ja. Det gør du. Det er godt tro, ja. Ja, det er Er du bekymret for, at noget i rummet sådan, kan skabe problemer på jorden? Som i solstorm eller asteroider? det kan det jo godt. Det var også vist før. Det kan det godt, ja. Ja, det er du nervøs for. Nej, jeg er ikke nervøs for det. Nej. Men det kan det. Tror du, man i fremtiden kan bo på Mars? Eller bygge sådan fabrikker eller sådan noget? Ja, om et par 1100 år, så er det den stil. Tak for din tid. Så lidt. Hans, tror du, der er liv på andre planeter? Nej. Det gør du ikke. Nej. Er du bekymret for noget i rummet, som skaber problemer på jorden, som f.eks. asteroider? Ja, det kan jeg godt blive bekymret over det med asteroiderne også. Nogle gange så får vi meldinger om, at de kommer sådan lidt tæt på jorden, men det viser sig, så er det jo mange tusind kilometer længere. Ja. Tror du, man i fremtiden kan bo på Mars og skabe nogle bygninger der? Ja, det tænker jeg egentlig. En gang langt ud i fremtiden. Tak for tiden. Så lidt. Tak for, at I har set med i vores smukke interview.